Begynder op imod øvet. Hvad er forskellen, når vi snakker videooptagelser og b-roll med din smartphone? Og hvordan får vi noget til at fra at ligne det her? Til at ligne mere er det her. Se med lige efter denne her intro. I dag skal vi se nærmere på, hvordan du bliver bedre til at filme med din smartphone, og hvordan du rykker dine begynderoptagelser op til et højere niveau. Her på kanalen har jeg tit vist dig en masse spændende nyt gear inden for kamera- og videoteknik, for eksempel GoPro og systemkamera, mikrofoner og gimbals, lys og en masse andre ting. Men det er jo ikke alle, der ligger inde med alt det her udstyr. Derfor henvender den her video sig i dag til alle dem med deres smartphone i lommen, som har lyst til at blive bedre til at optage og få nogle bedre videooptagelser med hjem. Det kræver faktisk ikke så meget af dig. Kun at du tænker lidt mere kreativt, når du er ude at filme. Og ved at tilføje og huske på nogle enkle tips og tricks, kan du få enhver omgivelse, sted, lokation til at være meget mere interessant at se på og følge med i. Og for at få det bedste eksempel, så glemmer vi alt om det dyre udstyr i dag og filmer alt kun med den her gamle smartphone. Psst, den er over 5 år gammel, så hvis den her kan, så kan du også. Derfor er jeg i dag taget ud til det her ellers gudforladte sted i en random skov. Der står et træ der, og ligger en sten derovre, og et gammelt træ derovre. Så hvis vi kan få sammen, kan få dannet den her lokation om til noget interessant og spændende, jamen, så kan det lade sig gøre alle steder at lave en fed optagelse. Uanset om det er med din smartphone eller et større kamera. I dag vil jeg filme to sekvenser. En, som skal afspejle en nybegynder inden for videofilming, og hvilke fejl, der måske ofte bliver begået her. Den anden sekvens skal afspejle en lidt mere øvet og rutineret person med mere erfaring og med et kreativt indblik på de præcis samme optagelser som nybegynderen. Sammen kommer vi til at tale om kamerabevægelser, vinkler, omgivelserne og det lys, vi har omkring os. Til sidst vil jeg redigere de her to sekvenser op imod hinanden. Redigere lidt på farverne og smide lidt baggrundsmusik på. Og forhåbentlig kan du se forskellen på de to sekvenser, og hvor vigtigt det kan være at ændre nogle små ting og bruge nogle små tricks, når du er ude at optage med din smartphone, og tænke lidt mere kreativt og kigge omkring omgivelserne. På den måde får du en bedre optagelse med hjem, uanset om det skal redigeres eller det bare skal filmes. De her små fif og tricks kan du bruge til alle kameraer i alle prisklasser, men i dag taler vi budgetklassen, så alle kan være med. Lad os bare se at få hoppet ud i det. Det første trick på listen er at undgå at filme fra øjenhøjde. Du plejer at se hele verden fra dine øjne, og derfor skal du undgå også at filme fra den her højde. Vær ikke bange for at gå lidt tættere på motivet. Find nogle detaljer, sæt dig ned i knæ, stil dig på noget højt oppe, skab nogle vinkler, som du ikke plejer at se. Det gør det meget mere interessant, både for andre og for dig selv at kigge på bagefter. Husk horisonten. Det kan selvfølgelig være fint at filme en træstub eller nogle blomster eller nogle træer. Og uanset om du filmer op i luften eller ned på jorden, så prøv at lægge mærke til, hvor er din horisont egentlig henne. Når du husker horisonten, så skaber du for det første noget mere ro over for ham eller hende, der ser din video. Du kan selvfølgelig altid være kreativ med din horisont.
Du kan dreje kameraet, du kan vende det på hovedet eller lave andre spændende ting. Men så længe du har horisonten med i billedet, så skabes der noget mere ro og mere professionelt billede, når du laver video. Det næste tip er at tilpasse dine klip til hinanden. Det nytter ikke rigtig noget at filme i øst og vest, og så tro, at det hele bare passer sammen. Prøv at finde noget, så du får tilpasset dine billeder bedre til hinanden. For eksempel brug et træ, filme noget på den ene side af træet, og så skab en bedre overgang til det næste, du gerne vil filme. Her bruger jeg et træ for at filme noget fra den ene side og slider hen til træet. Ved at tage udgangspunkt i træet, så bruger jeg det næste klip, hvor jeg starter med træet og filmer væk fra træet igen. Op og ned, hvordan man nu har lyst til det. Men ved at bruge træet som mellemled, så skaber du en balance fra det ene øjeblik til det andet. Brug lyset omkring dig. Når jeg filmer udenfor, som jeg har gjort her, jamen så brug sollyset kreativt i din video. I stedet for at få en masse skygger med, både dig selv og fra andre ting, måske kan det være skarpe eller mindre skarpe skyggerne, men prøv at vende dig om og film direkte mod solen. Men det skal jo bare heller ikke være et billede kun med sol på. Prøv at tage en busk eller et træ og lav nogle mere kreative vinkler og få måske noget glimsende sollys med i dit billede. Det ser mere professionelt ud, der sker mere i dit billede, og det bliver mere interessant at kigge på. Det næste trick er slow motion. Din smartphone har helt sikkert en slow motion funktion. Den her var ikke lige så god til at optage slow motion. Derfor prøvede jeg at optage min klip i en lidt langsommere hastighed, og derfor kunne det se ud som om, at jeg havde optaget det i slow motion. Prøv at bruge slow motion kreativt i din video. Det kan fx være et lille vandfald, som ser bedre ud i slow motion. Det kan også være, at du er kommet til at lave nogle lidt rystede optagelser. Når du afspiller det i, eller laver det i slow motion, så ser det måske mindre rystet ud. Det kan også være, at det blæser lidt for meget. Men prøv at udnytte det slow motion kreativt i din video, så ser det, at du får en bedre balance mellem det hurtige og det langsomme. Endnu en ting, du kan tilføje til din video, er timelapse. Timelapse er jo den her slags hurtig film, hvor at du sætter kameraet til at optage over længere tid, og bagefter spoler i det. Ved at lave noget mere bevægelse i din video, bliver det mere interessant at kigge på. Find for eksempel en stup eller en sten, og find så et flot motiv, hvor for eksempel skyerne farer forbi, eller nogle biler eller en masse andet bevægelse i billedet. Det giver en fed effekt til din video. Det sidste trick er musik. Brug det musik, som du har lyst til. Brug forskellig slags musik til at skabe et udtryk. Det kan fx være noget sørgelig musik over for noget, der er sørgeligt på videoen. Det kan også være noget glad, spændende, uhyggelig musik. Når du lægger musik oven på din video, så skaber du en stemning, og du skaber et højere niveau og en mere professionel udtryk. Og nu vi taler om musik, så lad os se, hvordan de to videoer arter sig med lidt musik og redigering til. Lad os starte med begynderens B-roll-klip. Nå, hvad synes du? Bestemt ikke dårligt, men lad os se, hvordan den anden video arter sig. For den lidt mere øvede og med kreativiteten i fokus. Den kommer lige her.
Hvad synes du så om denne her? Forhåbentlig kunne du se, hvor stor en forskel det kan gøre at tilføje nogle små tips, lidt øvelse og kreativitet ind i omgivelserne, når du er ude og filme med din smartphone. Hvilke tricks synes du, der gjorde den største forskel i de her to videoer? Og hvilke tricks bruger du mest, når du er ude og optage med dit kamera? Smid en kommentar ned i kommentarfeltet. Og kunne du lide, hvad du så i dag, så giv den endelig en tommel op, eller del den med en af dine venner. Savner du endnu flere tips og tricks, så kan jeg lige smide et par videoer ude siden til dig. Og så må du have det rigtig godt, til vi ses næste gang. Hej hej!